Velkommen til Group IT's første agile dogmefilm. Vi har haft gang i Group IT som en organisation, som en måde at bedrive IT på i snart et år. Nu har vi sat gang i en lang række aktiviteter for at løfte vores evne til at arbejde med IT på tværs af hele koncernen. Et af de initiativer, vi har startet, er agil udvikling. Vi har startet det som et fælles projekt i Group IT. Vi har sat fokus på, hvordan vi sammen med forretningen, sammen internt i Git på tværs, kan arbejde mere effektivt og med større tilfredshed og med bedre resultater til følge. Der er forskellige driver, som gør, at det er nødvendigt at gøre det nu. Forretningen flytter sig, kravene fra markedet er stigende, krav til time to market er stigende. De metoder, vi har allerede, er i vidt omfang gammeldags vandfaldsmodeller. De tager udgangspunkt i, at vi kortlægger verden, at vi beskriver krav, at vi analyserer først meget, meget præcist, hvad vi skal lave, og vi så fryser verden og bruger lang tid på at udvikle og teste og sætte i produktion. Men verden står ikke stille. Meget ofte er vi nødt til at starte opgaver uden at vide præcis, hvad det er, vi skal levere. Meget ofte ændrer behovene sig undervejs. Så vi har brug for processer, der er mere fleksible, som gør, at vi kan starte på et mere ufuldstændigt grundlag, og som gør, at vi har plads til at blive klogere undervejs og tilpasse os forandringer. Det betyder, at vi alle sammen også er nødt til at involvere os i udviklingsprocessen på en anden måde. Nu skal vi i gang med en anden type udvikling. Nogle af os er allerede i gang, men snart skal vi alle være i gang med en type udvikling, som er meget mere agilt, hvor vi sætter os sammen på tværs af faggrupper, hvor vi har meget mere fokus på at være en gruppe af mennesker, der tilsammen har de kompetencer, der skal til, og tilsammen også har mandatet, rettigheden til at træffe de beslutninger, der skal til. Det er en anden måde at arbejde på, det er en anden måde at lave IT-udvikling på. Der er en meget, meget stor sandsynlighed for, at vi får en større effektivitet, at vi får produceret mere. Der er også en risiko for, at vi ikke altid ved på forhånd, hvad det er, vi producerer, hvad det er, der kommer ud. Det vil sige, at vi skal lære at forstå og udnytte, at vi holder meget fast i tidsdimensionen, hvor lang tid vi bruger på en opgave. Vi holder meget fast i, hvad opgaver koster, men vi giver lidt mere plads til, at indholdet i opgaven, hvad der rent faktisk bliver produceret, kan ændre sig med tiden efterhånden, som vi bliver klogere. Hvorfor gør vi det så, og hvorfor gør vi det nu? Jamen dels så er der kravene fra forretningen og fra markedet, fra kunderne, presse fra konkurrenterne. Dels så er der også en teknologisk udvikling, der gør det muligt. For 20 år siden, for 30 år siden, arbejdede vi meget på mainframes. Der var en helt anden rytme. Adgangen til maskinerne, til hardwaren var helt anderledes. De udviklingssprog, vi arbejdede i, var helt anderledes. Tiden var anderledes. I dag har vi sprog, udviklingsværktøjer, testværktøjer, lang række værktøjer, som er meget mere velegnet til en agil udvikling, hvor vi udvikler, specificerer, tester, deployer, alt sammen i en opgave over kort tid, men gør det mange gange. En anden årsag til, at det er vigtigt at bevæge os i den her retning nu, er, at vi som koncern har brug for et fælles metodeværk. Og der skal vi selvfølgelig bygge et metodeværk, som er så state of the art som overhovedet muligt. Vi har ikke et fælles metodeværk i dag. Vi har mange fragmenter af metoder. Nogle af dem er meget gode og veletablerede. Nogle er bare beskrevet i PowerPoint eller på SharePoint, men bruges ikke i praksis. Fælles for dem er, at de ikke når hele vejen rundt, at de ikke er rigtig forankret, at de ikke er rigtig implementeret, eller at de ikke har de resultater, som vi gerne vil have. Derfor, som en forudsætning for, at vi kan have koncernprodukter som HAA, MSB, personaleportal, etc., og der kommer flere og flere, er vi også nødt til at have en fælles metode. Vi er nødt til at have en fælles måde at arbejde på. I fremtiden vil vi også gerne kunne bruge vores ressourcer på tværs. Vi vil gerne være i stand til at bruge vores timer i udviklingen på de produkter og de systemer, hvor vi har mest brug for det. Endelig er det jo også sådan, at vi står over for meget, meget store omlægninger, udviklinger, forbedringer af vores produktportefølje. Vi er i fuld gang. Vi lancerer personaleportalen og MSB, HAA, i det danske marked i løbet af 2012, omkring årsskiftet for HAA's vedkommende.
Efterfølgende skal vi den samme tur igennem i Sverige, få lanceret PPSE, MSB og HA osv. Og udover det har vi ret store investeringer i den øvrige portefølje af MLE, MSE-projekterne i Danmark, HA+-projekterne i Sverige og tilsvarende lærerløn og forhandlingsmodul osv. i Norge. Det betyder, at i 2013 og 14 og måske også lidt ind i 15, der vil vi arbejde rigtig meget på at bygge koncernfunktioner, koncernmoduler meget mere end at bygge nationale løsninger. Og det betyder, at vi kommer til at arbejde på kryds og tværs af landegrænser. Landegrænser vil ikke længere være et issue i forhold til allokering af medarbejdere til opgaver. Og det betyder, at vigtigheden af en fælles metode bliver kraftigt forstærket. Alt det her, jeg snakker om nu, bliver konkretiseret i det, vi kalder produktporteføljestrategien. Der bliver arbejdet på den nu, og vi forventer, at den bliver færdig i den første version i forbindelse med budgetprocessen til efteråret. Alene det gør, at vi vil komme til at stå med et voldsomt behov for at arbejde effektivt, for at træffe dygtige beslutninger og for at kunne udnytte hinandens kompetencer rigtig, rigtig effektivt. Og fordi vi kan se alt det her komme, har Git Management Group besluttet for et stykke tid siden at starte en fælles koncernopgave, der skal skabe fundamentet for, at vi kan arbejde efter en agil metode alle sammen. Det er et initiativ. Der er andre initiativer, der bliver tilsvarende arbejdet med projektmodeller og testværktøjer osv. Og det, I skal høre om i dag, det er resultaterne af den arbejdsgruppe, som har arbejdet med det agile. De er kommet langt. De har arbejdet på tværs af alle 3 lande. De har involveret mange forskellige medarbejdere, erfaringer, synspunkter og kompetencer. Og de vil nu i dag løfte sløret for jer, for hvordan vi fremover vil bedrive udvikling i Multidata Blue Garden.